Marine af Johannes Jørgensen. Hav i flager mod stranden, blegblå solgrønne flager, der løses i skum, og et enligt sejl, som slæber sig frem langs den anden fjerne disede bred, hvis skove tegner sig skarpt mod det uhyre rum, mod den bleggule luft, hvor solen går ned. Jeg vandrer langs havet og drømmer om døde timer og dræbte dage, som denne strandbred engang har set. Timer, jeg har leget og lykkelig let. Jeg vandrer alene. Jeg har kun tilbage havet, der strømmer i evigt sus mod den stenede bred. Havet i klage og en sol, der går ned.